Nu vil jeg vise, hvordan man lægger momsen til et beløb. Så hvis vi har noget, der koster 600 kroner før moms, og momsen er på 25%, så det første, vi gør, er at finde ud af, hvad er 25% af det her? Så det vil sige 600 gange med 25 divideret med 100 er lige med 150. Så vi har fundet ud af, hvor meget momsen er. Så skal vi lægge de to beløb sammen. Så 150 plus 600, det giver 750. Altså koster varen 750 kroner efter moms.